ministeren og sagde: du der, få lige fødderne ned og tage hatten af. Men kan du ikke se, at det hele er ved at gå fuldstændig agurk? Så hvad gør vi nu, din gamle skur? Men han grinte bare og sagde: nej, du kan da gå langt pokker i vold. Så det gør vi nu.